Vi har brug for en fremtidsorienteret løsning for Gladsaxe Ny Teater og mange andre af Gladsaxes kulturelle aktiviteter. I 2006 lykkedes det med mange gode kræfters hjælp at videreføre Gladsaxe Teater som Gladsaxe Ny Teater i Egnsteater-regi, efter at teatret desværre helt urimeligt var blevet smidt ud af Københavns Teater og dermed gik fra et årligt offentligt tilskud på ca. 16 millioner kroner til ca. 4 millioner kroner. I de forløbende 3 sæsoner har det med en stor velvillighed fra private sponsorer og en kæmpe arbejdsindsats af teaterchef Kasper Rostrup været muligt at præsentere kvalitetsteater i Gladsaxe. Desværre har den spinkle økonomi bag teatret i realiteten betydet, at det ikke er muligt at overleve blot et enkelt fejlskud, hvad angår publikumsinteresse. Og den røde lygte har desværre ikke lyst tilstrækkeligt mange aftener, selvom der faktisk gennemsnitligt har været en rigtig pæn belægningsprocent. Og folk har bakket op om teatret, i øjeblikket blandt andet med en stor underskriftsindsamling. Men nu har Undervisningsministeriet givet mulighed for, at Gladsaxe Ny Teater køber teaterbygningen. Det er med teatrets nuværende økonomiske rammer ikke muligt. Til gengæld kan Gladsaxe Kommune få stor og varig gavn af selv at købe teaterbygningen. Det vil være helt i tråd med kommunens øvrige kultur- og fritidspolitik, at kommunen stiller faciliteterne i teaterbygningen til rådighed for kommunens kulturelle foreninger, herunder Gladsaxe Ny Teater. Teaterbygningen er utrolig fleksibel og giver muligheder for unikke teateropsætninger, fjern fra gamle dages kukkasseteater. Men også mange andre aktiviteter kan med fordel benytte salens mange muligheder. Det kunne eksempelvis være til rockkoncerter, spillestedsaktiviteter eller til større arrangementer, hvor det store scenerum kan være en rigtig god ramme. Ved at etablere samdrift med kommunens aktivcenter på Telefonvej, kan vi kraftigt forbedre de tilbud, som kommunen i dag stiller til rådighed for foreningslivet. Aktivcentret har i dag næsten udnyttet sin fulde kapacitet 100%. Sammen med Gladsaxe Hovedbibliotek udgør teaterbygningen og aktivcentret kernen i Gladsaxes kulturliv. Klokken er ved at falde i slag for Gladsaxe Ny Teater. Det er nu op til Gladsaxe Byråd at vise, om alle de positive ord, der blev sagt under efterårets valgkamp, også har bund i virkeligheden. Hvis Gladsaxe Kommune siger nej tak til muligheden for at købe Gladsaxe Ny Teaters bygninger på nuværende tidspunkt, vil skaden være uoprettelig og ikke kunne ændres på et senere tidspunkt, når det går op for folk, hvad de har mistet. Vi konservative vil fortsat kæmpe for Gladsaxe Ny Teater og for Gladsaxes kulturliv.